Vi skal have vist den her sætning om projektionsvektoren, som siger, at hvis vi har to egentlige vektorer A og B, så kan vi finde projektionsvektoren af B på A, som vi kort skriver som B og et lille a, ved den her formel, at vi siger A prik B divideret med længden af A i anden gange A-vektor. Og vi kan finde længden af projektionsvektoren ved at sige den numeriske værdi af a prik b vektor, og så divideret med længden af a vektor. Når vi skal vise sætningen, så deler vi op i to tilfælde, nemlig i det tilfælde, hvor at vinklen mellem a og b er spids, og så det tilfælde, hvor vinklen mellem a og b er stub. Og lad os starte med at kigge på tilfældet, hvor v er spids. Når v er spids, så ved vi, at så bliver projektionsvektoren af b og a-vektor ensrettet, og det betyder, at hvis vi tager skalarproduktet i mellem a-vektor og b-vektor, så er det det samme som længden af a-vektor gange længden af projektionsvektoren af b på a. Og det er jo fordi, hvis de er ensrettet de to vektorer, så bliver skalarproduktet positivt, og vi finder skalarproduktet bare ved at gange de to længder sammen. Og det vil sige, hvis vi lige vil have isoleret længden af projektionsvektoren af b på a, så kan vi gøre det ved lige at dividere med længden af på begge sider, så bliver det simpelthen skalarproduktet mellem a og b, og så divideret med længden af a-vektor. Sådan der. Nu er vi interesseret i en vektor, der er parallel med der er ensrettet med a-vektor, men som har længden 1, det vil sige en vektor, der går måske her, og her, herhen til, og den kalder vi så for e. Altså den skal have samme retning som a, men kun længden e. Og den kan vi finde helt generelt, sådan en enhedsvektor, der er ensrettet med a, ved at sige a-vektor, og så divideret med længden af a-vektor. Fordi så må den jo stadigvæk have a's retning, men den må have længden 1, fordi vi har jo taget a-vektor og divideret med, hvor lang a var. Hvis nu a var 7 lang, og vi dividerer med 7, så må vi få en vektor, der kun har længden 1. Og det kan vi så bruge til også at finde projektionen af b på a-vektor, fordi projektionen af b på a-vektor, ja her i det tilfælde, hvor vinklen er spids, der peger projektionen af b på a jo i samme retning som a-vektor. Så vi må kunne finde projektionen af b på a-vektor ved at sige, det er bare længden af b på a-vektor, hvor langt den nu er, og så gange med e-vektor. Fordi vi ganger simpelthen bare enhedsvektoren op med, hvor lang b på a er, og så må vi jo få lige præcis den rigtige vektor, fordi, altså b over a, eller b på a, fordi den har den rigtige retning og den rigtige længde. Og hvis vi lige regner videre, så har vi jo faktisk set herop, hvordan vi kunne regne længden af b på a ud ved at bruge den her formel. Og det kan vi jo så sætte ind, så det vil sige, så bliver det a-vektor prik b-vektor divideret med længden af a-vektor. Det var så projektionen af b på a, altså det der står her, det står her, og det er også det der står derop. Og så skal vi gange den med e-vektor, men e-vektor, det var jo a-vektor divideret med længden af a-vektor. Så vi skriver lige her a-vektor divideret med længden af a-vektor. Og hvis vi så lige regner færdigt, så kan vi se, at det er jo to brøkker, der skal ganges sammen. Så vi kan lige sige nævner gange nævner, så får vi a-vektor prik b-vektor divideret med, og længden af a gange længden af a, det kan vi jo kort skrive som længden af a i anden, og så har vi a-vektor tilbage her. Og det er jo lige præcis vores formel, hvis vi læser an fra projektionen af b på a, det er lige med a prik b, divideret med længden af a i anden, gange a-vektor. Og det var lige præcis det, vi gerne ville have her. Så formen passer, hvis v er spids. Lad os kigge på, hvis v er stump. Hvad kan vi så sige? Ja, i det tilfælde, der bliver projektionen af b på a og a-vektor jo modsatrettet. Og det betyder, at skalarproduktet imellem a og b-vektor, det bliver minus længden af a-vektor
gange længden af projektionen af b på a-vektor. Så i dette tilfælde, der bliver projektionen af b på a's længde, ja, så dividerer vi med minus længden af a-vektor. Vi kan bare skrive minuset foran, så det bliver a prik b-vektor, og så delt med længden af a-vektor. Og hvis vi så skal finde projektionen af b på a, det er jo egentlig den, vi går efter at finde projektionen af b på a, ja, så kan vi jo se nu, at hvis vi har e-vektor, den var jo lavet, så den var parallel eller ensrettet med a-vektor, hvis vi har e-vektor her. Så nu bliver projektionen af b på a, den bliver jo modsatrettet e-vektor. Så det vil sige, at vi kan finde den ved at sige minus, og så skal vi tage længden af projektionen af b på a-vektor, og så gange med e-vektor. Så må vi faktisk få den rigtige vektor, fordi det vi ganger med et minus, det gør, at den kommer til at vende den rigtige retning. Og hvis vi ganger den op med længden af b på a-vektor, så får den også den rigtige længde. Så den vektor, der står her, det må være b's projektion på a-vektor. Den har den rigtige længde og den rigtige retning. Og så er det faktisk bare lige at sætte ind. Igen, vi så, at længden af b på a, det var minus a prik b over længden af a. Så det vil sige, hvis vi så har minuset her, så står der jo minus, minus, det vil sige, så får vi faktisk plus, så det må give a prik b divideret med længden af a-vektor, og så gange med e-vektor, og det var jo lige præcis a-vektor divideret med længden af a-vektor. Så helt ligesom før, vi ganger de to brøkker sammen, så får vi a prik b, og så divideret med, og så længden af a gange længden af a, det skriver vi som længden af a i anden, og så a-vektor. Så kan vi se, så passer formen også i det tilfælde, hvor v er stum. Længden af projektionen af b på a, den kan vi også nemt se, fordi hvis v er spids, så har vi set her, at længden af b på a, ja, det var lige med skalarproduktet divideret med længden af a. Men når v er spids, så er så er skalarproduktet jo positivt, så det vil sige, så kunne vi også godt sætte numeriske streger her om tælleren, uden at det betyder noget, fordi det er et positivt tal. Og hvis vi havde, at v var stump, så ved vi jo, at a prik b er et negativt tal, så det her, det giver et negativt tal, og det skal ganges med noget negativt, så får vi, at det giver det positive tal, det vil sige, så har vi også, at vi kunne sætte numerisk omkring tælleren. Så længden af projektionsvektoren passer også i begge tilfælde, og dermed har vi bevist sætningen.